Det her er Easy Internet fra 3. Det er faktisk alt, du behøver for at være online. Både soveværelset og stuen, ja, hele hjemmet. Det er super nemt. Bare en med stikken, og så er du på med det samme. Uden grimme ledninger og grimme installationer. Og så kan du selvfølgelig tage dit internet med dig, hvis du altså har lyst. Det kan ikke være meget nemmere. Easy Internet på Danmarks bedste 3G-netværk er alt, du behøver. Derhjemme og på farten. På 3.dk kan du finde et abonnement, der passer til lige netop dig. Så er du altid med.